Lad os se på, hvordan et fluxhydrometer fungerer. Det består af 5 komponenter. Et væskesystem, nogle lasere, et optisk system, nogle detektorer og et computersystem. I cytometeret er der en strøm af væske, kaldet sheetvæske, der passerer foran laseren. Prøven, vi ønsker at undersøge, bliver injiceret i sheetvæsken. Når væsken når frem til laseren, er cellerne blevet placeret på en række, en ad gangen ved en teknik, der hedder hydrodynamisk fokusering. Laseren producerer lys af en veldefineret farve og retning. Fokuseringen af laserlyset, elliptisk eller sfærisk, kan modificeres med et sæt linser. Hele cellen bliver oplyst, når den passerer laserlyset, der spredes inden det når detektoren. Detektoren er en fotodiode, et elektronisk udstyr, der omsætter lys til strøm. Når der måles på en stor celle, spredes lyset til et større areal, og dioden laver mere strøm. Mængden af strøm, som dioden producerer, omsættes til et signal, der kan plottes mere til venstre eller højre på x-aksen, hvilket indikerer cellens størrelse. Højden af plottet viser antallet af celler af hver type. Diodens følsomhed eller spænding kan justeres, så man får en bedre separation mellem de forskellige celletyper, så cytometeret kan levere en nøjagtig måling. Laserlyset exciterer også fluokromer, der er bundet til et molekyle. En laser med en given farve eller bølgelængde kan kun excitere bestemte fluokromer. Der skal derfor bruges flere lasere i et cytometer for at matche de forskellige fluokromer. Vi kan differentiere de enkelte celletyper ud fra antallet af fluokromer, der sidder på cellen. Når antallet af fluokromer på den enkelte celle stiger, stiger mængden af lys, der når detektoren, hvilket betyder, at celler med mange fluokromer på sig vil blive plottet længere til højre på x-aksen. Antallet af celler af en given type vises på y-aksen.